Hvad sker der inden for Mathilde? Maja og Mathilde, der har været noget igennem mellem dem i årevis. Maja har mobbet Mathilde i rigtig lang tid, og nu er Mathilde bare sådan lidt emo. Hun er bare fucking klam. Tror I bare, hun tjekker? Jo, du. Gør hun for mig selv. Jeg var lige på toilettet. Hvorfor virker lyset ikke? Hey Pernille, synes du ikke, at Maja har været væk et stykke tid nu? Jo, skal vi ikke gå og se, om hun faldt i kummen? Jo. Hvem er du her? Du har mobbet mig i årevis. Nu får du lov til at få den samme smerte, som jeg har haft. Hvorfor kan vi bare snakke om det? Det kan vi bare ikke. Maja! Oh shit, Julie, der er en kniv. Maja! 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 Få en tåre. Maja! Maja! Maja. Maja! Julie, hun er død. Maja!